Godmorgen alle sammen. Klokken den er lige nu 7, og jeg har været op i 2 timer. Jeg har fået ryddet lidt op, og nu sidder jeg og ser et afsnit af Paradise. Og så får jeg lavet lidt lektier også. Så det er mega dejligt. Jeg har lidt ondt i halsen efter i går, fordi at jeg drak lidt alkohol. Så har jeg lidt ondt i halsen. Men ud over det, så er det sgu meget godt. Det er dejligt. Så jeg har bare siddet her og hygget lidt. Og jeg har fået ryddet op efter i går. Jeg ved ikke, om jeg fik fortalt, men der er nogenlunde ryddet. Min faster er lige taget hjem, og jeg er alene igen. Jeg tænker lidt, at jeg skal lave noget samfundsfag i dag. Men jeg tænker først og fremmest, at jeg skal have noget mad. Her til morgen, der lavede jeg scramble eggs og varmede nogle flyts, som mig og min faster vi kunne spise. Og jeg har masser af rester i køleskabet. Jeg har alt for mange rester. Jeg løs, at jeg havde nogen at spise det med, to be honest. På den her hylde, den nederste hylde, der har jeg rester fra i går. Det er thai-kylling med en hel masse ris. På hylden derover, der har jeg spaghetti bolognese. Og på hylden over det, der har jeg 2 kager. Jeg har drømmekage, og jeg har kulderudskage. Så jeg har bare rester i massevis. Halleluja. Jeg har lige fået en time slået, fordi jeg fik kun 2 timer i nat. Nu skal jeg til at lave nogle lektier. Jeg kan ikke rigtig overskue det, men det skal jo gøres. Så er det bare i gang. Jeg føler, at jeg er i tidspres. Det er jeg ikke. Men det er fordi, at jeg har sat 1,5 time af til hver delopgave. Jeg laver samfundsfag lige nu. Og der er det delt op i 4,1, 4,2, bla bla bla. Og lige nu kan jeg godt mærke, at jeg føler et lille bitte pres, fordi at jeg tager åbenbart længere tid end 1,5 time omkring hver opgave. Så jeg tænker lidt, at jeg måske prøver at tage fri i dag. Og bare sidde og hygge mig med noget Paradise, noget mad, noget hygge. Og så, så lave en plan, så jeg kan få tingene gjort i løbet af den kommende uge. I morgen er det min mors fødselsdag, så der skal mig og min søster ud til min far og mor og spise morgenmad. Og vi skal om aftenen, der skal vi på Golden Palace og have sushi. Det bliver lækkert. Det bliver så dejligt. Men jeg føler virkelig, at der er mange ting, men sådan skal lige for tiden. På torsdag, der kommer min tante igen, min faster. På torsdag kommer min faster igen og skal sove her. Højst sandsynligt ind til fredag. Og så skal vi ud og købe nogle gaver og hygge. Det bliver også rigtig hyggeligt, men det tager også tid fra den tid, hvor jeg ellers ville lave noget produktivt. Så men jeg tænker i hvert fald, jeg holder fri resten af dagen. Jeg har fået lavet 1,5 delopgave i samfundsfag i dag. Faktisk så begyndte jeg på det i nat, før jeg gik i seng. Men jeg har kun fået sovet 2 timer i nat, og så har jeg fået sovet 1,5 time til middag. Så jeg har virkelig ikke fået sovet særlig meget i dag. Så jeg tænker egentlig bare, at det er okay, at jeg sådan holder fri nu. Okay, klokken den er ved at være 9 efterhånden. Og jeg har valgt, at jeg sover igen inde på sofaen, for jeg kan simpelthen ikke overskue at slæbe mine ting ind i soveværelset lige nu. Og samtidig skal jeg også have den dyne ud, som min faste sov med, og er lagt tilbage, hvis jeg skal derind og sove nu. Og det kan jeg bare ikke lige overskue. Så jeg ligger mig til at sove herinde. jeg har lige slået sofaen ud. Det gjorde jeg ikke i går, men det har jeg gjort i dag. Og nu er jeg ellers ved at være klar til at sove, fordi jeg har godt nok ikke sovet særlig meget i nat. Ja, og så håber jeg, at jeg er klar til at få lavet noget samfundsfag, når jeg vågner. Men tusind tak for, at I så med i den her video. Jeg håber virkelig, I nød at se med, og så håber jeg, at vi ses igen i min næste video. Hej hej.